Hej alle sammen, og velkommen tilbage til os. Hvad så, far? Christian. Hvad fanden laver du, mand? Jeg er bare ved at filme en video til YouTube. Men Christian, du ligner en fucking spasser. Hold din kæft! Hej, far. Hvad hedder det? Åh! Kæft, er det lige for min næse? Undskyld. Ja, det er helt væk. Jeg tænkte på, at vi bruger ikke så meget kvalitetstid sammen. Er der ikke noget, vi kunne lave sammen? Jo, jeg har en af de. Jeg kan ikke fat at flamme støvsugen fucking bil. Hold din kæft. Hvad så, hvis jeg ikke gider at gøre det her, hva'? Vil du gerne have sag i morgen? Okay. Far, det er fordi på arbejde i dag, der var sådan en pige, der drillede mig hele tiden. Are you fucking crying? Hvad vil du have, jeg skal gøre, far? Tag den øl. Og så hold din kæft for helvede. Hej. For helvede! Hvad hedder det? Der er den her fest, ikke også? Jeg gerne vil til. Er der nogen chance for, at jeg kan tage til? Jamen Christian, hvad gør mig nu? Jeg er jo 27. 27? 27, han spørger mig, ikke? Jeg er fandme ligeglad, Christian, hvad du laver. Du kan bare hoppe på den der vindue, ved du hvad? Du kan bare spørge din mor. Jamen hun er her ikke. Kan du måske lige ringe til hende, måske? Jeg ringer til hende, om lidt. Men den er jo ikke engang tændt. Are you calling me a fucking liar? Hej far. Goddag, min søn. Hvad hedder det? Jeg håber ikke, jeg forstyrrer dig. Det er min søn. Hva? Ja, det tror jeg godt, de ved. Hvad hedder det? Jeg skal... Har du ikke tysk om det? Hvad laver du? Nå, er du bare ved at teste, om kuglepinden virker? Okay. Jeg vil gerne have kigget på min økonomi. Kan du måske hjælpe mig? Selvfølgelig. Okay. Det er tre Christian. Nummer 1. Selvfølgelig. Damer. Damer? Yes. Nummer 2. Stoffer. Stoffer? Og nummer 3. Hvad fanden var nummer 3? Du har måske taget nogle af de stoffer, jeg burde have købt, eller hvad, siden du står og griner sådan? Altså, den sidste er fester. Det er jo meningen, du skal hjælpe mig med at være seriøs i livet. Du kan ikke bare fortælle mig, at jeg skal have damer, stoffer og fester. Altså, nummer 4, resten, det er til mig. Hvad? Min penge skal gå til dig? Yes. Og nummer 5, det er bankkonto. Jeg har ikke tænkt dig at give mig mine bankoplysninger. Åh, det er en kat, Christian, jeg har. Det skal bare skrue på den der her. Jeg havde ikke tænkt bare at skrue under på det der. Skrue for helvede! Hvad har du tænkt dig at gøre, hvis jeg ikke skruer under? Hvordan åbner den der vindue, Christian? Slap dog af! Okay, fint, jeg skruer under. Ja. Jesus Christ, værsgo. Hej far, hvad så? Jeg tænkte egentlig på, du må gerne kigge på mig, når jeg snakker til dig. Åh, oh, hej. Jeg tænkte bare på, vi tager aldrig på ferie sammen mere. Burde vi ikke sådan tage på ferie? Og? Jamen jeg tænkte bare, skal vi ikke prøve at planlægge en ferie sammen? Ja, yeah, okay. Skal vi ikke? Ja, har du en idé? Ja. Jeg har min vasketøj. Og de skal vaskes. Det ved jeg godt. Nummer 3, det skal stå på 60 grader. Far, jeg sagde, tag på ferie. Sender du mig bare på ferie ned til vaskerummet? Ja, yeah, er det ikke ferie? Det er en lille tur. Hive ned, og så er der solskin. Der var den her pige, hun blev ved med at drille mig. Fuck was that?